Det er bare det at kunne kæmpe for sit land. Altså, det er bare noget andet end at spille på klubholdet. Nu har jeg ikke spillet vildt mange landskampe, men altså, det er da bare noget helt andet at gå ind på banen og spille en landskamp eller en klubkamp. På klubben kæmper man lidt for klubben, og på landet er det lidt sådan landet, og man føler, at man også sådan har en større forpligtelse til at sådan have udstråling og sådan en god gejst og sådan vise, at man sådan, altså, repræsenterer Danmark på en positiv måde.